Hej og velkommen til TraceLink. TraceLink er et brugervenligt IT-system med fokus på sporbarhed, som giver brugeren et hurtigt overblik og hvilket giver mulighed for at effektivisere arbejdsgangene i din virksomhed. I denne video vil jeg give dig en kort demonstration af, hvordan du finder rundt i TraceLink. Når du åbner TraceLink, ser du ude til venstre det, vi kalder funktionsmenuen. Her vises alle de moduler, som er opsat specifikt til dig og din virksomhed. Det kan f.eks. være ordre, lager eller timeregistrering. Til højre for denne funktionsmenu er der det, vi kalder listen. I dette eksempel vises en lang liste af de ordre, der er oprettet for den her testvirksomhed. Hvis vi vælger at gå ind på en af ordrene, kommer vi til det, vi kalder detaljevinduet. Her er det muligt at holde en masse information i forhold til specifikke ordre. Hvis vi vælger at gå op øverst, er der det, vi kalder hjælpelinjen. Her kan vi se, hvem der er logget ind og hvilken virksomhed. Og derudover har vi en masse genveje til funktioner i TraceLink. I TraceLink har vi flere basisfunktioner, som går igen i flere af vores moduler. Heriblandt har vi vores e-mail-funktion, hvor vi har mulighed for at sende en e-mail direkte ind til en specifik ordre. Derudover har vi vores dokumentfunktion, hvor vi har mulighed for at gemme lige så mange dokumenter, som I har brug for. Og herudover har vi det, vi kalder vores ekstrafeltfunktion, hvor vi har mulighed for at gemme en masse information, som er vigtig for jeres produktion. Og til sidst har vi det, vi kalder en status, som giver et godt overblik over, hvor jeres forskellige ordre er henne i produktionen. Den farve, du kan se her, bliver for eksempel vist herude i listen. Så jeg har en hurtig og nem oversigt over, hvilke ordre der er hvorhenne i jeres produktion. Dette overblik giver vi også op i det, vi kalder kontrolpanelet, hvor vi har mulighed for at se alle jeres ordre og hvilken status de ligger i. Her giver vi også mulighed for at ændre status og mulighed for at åbne ordren op og se, hvilken information der ligger herpå. Tak for, at du så med. Jeg håber, du føler dig lidt bedre bekendt med TraceLink efter at have set denne video. Husk, at TraceLink er modulopbygget og derfor let at tilpasse til forskellige brancher. Jeg håber, vi ses.